Hey, velkommen i dag. Jeg kan lige starte med at sige, at jeg sidder i Skagen, så det er derfor, I kan se min fætter i spejlet. Vi skal spille et premiere-game, hvor for hver gang jeg dør, åbner jeg en kasse. Og jeg har købt 20 nøgler, så jeg håber ikke, at jeg dør mere end 20 gange. Så er pingpong, der skal tømmes. Jeg kan lige se på inventory, der er fyldt med kasser. Ja, det er jo sådan set. Og det er også inden for de næste par dage, der kommer en video, nok en livestream, hvor jeg åbner 100 kasser mod min fætter, hvor vinderen tager det med størst profit. Let's go. Nu starter vi fandme. Og hello boys, I go A. Det er så vigtigt, at jeg ikke bliver smadret. Ja, men ja. Vi er også nødt til at huske, at jeg skal bare lade være med at dø 40 gange. Ja tak, første runde uden at dø. Kom nu lidt! Come on! Ja, first case. Vi må se. Jeg synes det er sådan lidt et dop, at vi vandt. Kom med guldet! Okay. Det er galt. Det ville sgu være noget, så... Hey! Ja. Jammer. Seriously! Altså, jeg samler assistene lige nu, jeg samler fandme også på kasserne. Altså, det er ikke godt det her. Jeg håber fandme det er en venner. Jeg samler fandme på de her P250 eller noget. Godt. Sej. Kom nu lidt! Vi dør ikke, det er vigtigt. Fuck it! One palace and one close to CT spawn. Ja, vi bliver ved. Altså det er utroligt. Det er så utroligt, altså. Kan vi ikke det mindste bare få en guld nu, så er det worth it. Samler på blå. Stat track dog. Den er okay. Der er en fuck man! Secret. Vi fik vores anden stat track. Og come on! What the what sker der? Altså, helt seriøst. Ingen opbakning overhovedet. Altså, de ryger som fluer, de kasser lige nu. Giv mig nu bare noget, jeg kan bruge til noget. I stedet for de her blå skins. Jeg samler på dem, altså.
Jeg hader jer alle sammen. Jeg hader det spil her, seriøst. Altså. Kom nu. I'm really sorry, okay? What is wrong with you? Why are you... Altså, jeg ved ikke om det er skæbnen, der vil mig noget ondt, fordi det her, det går da af helvede til. Vi åbner en. Kom så. Kom med guldet. Ja, selvfølgelig. Altså, det... Jeg samler på blod lige nu. Altså, det er faktisk lidt trist. Jeg kan ikke clutch. Jeg kan ikke clutch! Altså, hvad fuck sker der? Der var en eller anden idiot, der gjorde et eller andet med nettet, så lagget og fløj rundt. So, you know, let's not take the piss here. I certainly wasn't. Well, I think you are, but there you are. Kom nu med den kniv, så er jeg lidt glad. Kom med kniven. Ja da. Kom nu lidt, YouTuben. Det er altså vigtigt, det her. Jeg er på 8 døde. Det er fint. Det er fint. Fuck! 1A! Prøv at høre. Det er okay. Det er fint. Altså, på et eller andet tidspunkt, så rammer jeg måske noget, der ikke er blåt. It can't go on like this, can it? It can. Jamen altså, for fanden der også. Jeg samler synes på StatTrack lige nu. Samme farve som altid. Blå. Fucking idiot! Hvad fanden sker der? Hvorfor er der ikke nogen, der hjælper? Altså, jeg er bange for, at det her det ikke bliver ved med at kan gå. For jeg rammer ikke noget jo. Altså. Ikke en skid. Altså. Jeg har næsten ikke engang lyst til at åbne de 100 kasser der, hvis det er blot det hele. Prøv at tænke, hvor trist det er. Jeg ved. Det er sjovt, når man ikke filmer, så går det godt. Drop mig noget eller andet. Det er køst, det er forbandet. Det er forbandet til det her. Sådan her. Oh my god. Jeg behøver ikke engang kigge, fordi jeg ved, det bliver blåt nu. Ja. Fucking lortekasse. Jeg tror, jeg skriver sådan, når der er den kasse her, og siger, at det er lort. Optaget om den. De er midt! Det er short også! Short! Jeg er ked af det, men jeg tror kraftigt, at jeg skal væk i. Kom nu lidt! Endelig noget, der ikke er blot. Low-key god. Pænt nok. Bare ærgerligt, at man ikke har godt inventory, hva'? Kom nu! Nilastins! Fucking... Altså... Ja, det er da ikke til hjælp, det her. Altså, min teammates vil her dør. Altså. Ja, ligesom man tror, at heldet vender, så får vi en blod. Går lige prime. Surprise, motherfucker! Oh my god. Det er kritisk, det her. Fordi...
de største spild af penge, jeg har brugt. Det. Window! Kom nu lidt! Kom nu lidt seriøst! Fuck er det haters seriøst? Ringeste teammate man kan få, simpelthen. Altså... Vi kan bare få en kniv eller et eller andet fedt. Vigtigt, seriøst. Kom nu lidt! Det er okay, det er okay, prøv at høre. Det er okay det her. Det er toppen i dag. Det er faktisk det bedste, du har fået indtil videre i det her. Det er sgu lidt. Kom for Gator for lidt. Lad os se om den bare er lidt decent. Max win, det er målet. Altså 33 kroner. Altså, det kan du lige så godt tørre numse i, altså. Okay, det var det måske ikke lige det, der du siger det. Okay. Okay. Jeg kan godt nå. Jeg kan ikke nå at tabe alle kisene nu. Fordi... At... Jo, det kan jeg faktisk... Nej, det kan jeg ikke. Jo, det kan jeg faktisk godt. Så skal det i hvert fald gå i overtime. Kom med kniven! Vi er i en rytme nu. Ja. Ja, control. Jeg kan ikke håbe, vi taber gamet nu, så at det ikke... Kom med den kniv der. Ej, det er et joke. Jesus. Det blev inde på gamet, og vi behøver ikke snakke om min kills, fordi det var bestemt ikke godt. Og, ja, så er vi på vej ned i 0 elo snart. Det var alt for nu. Husk at like og del, og endelig efterlade en kommentar, hvis det kunne tænkes. Husk at følge min Twitch, hvor der inden alt for længe kommer en livestream op omkring de 100 kasser. Hvor jeg forhåbentlig pooler mere, end jeg har gjort nu. Fordi jeg er blevet rig på blå skins, hvis man kan blive rig på det. Det er alt for nu. Vi ses snart.